Så har jeg en ny artikel til jer, som der skal ud til folket. En afsløring i mit journalistiske virke. En stemme for folket. Og jeg hedder Nina Sjæns Univers. Jeg er uafhængig journalist i mit eget journalistiske virke. Og det er noget, der ikke er særlig godt. Jeg læser op. Borgere trues af personale med politianmeldelse efter afsløringer og skal afhøres den 11.9.2024. Og den er skrevet den 3.9.2024 kl. 11.32. Borgerne er anonym i den her artikel. De forrige afsløringer vedrørende Østergården kom ud den 24.7.2024. Og siden da er der sket lidt forskellige ting i denne sag. De ansvarlige personaler, Inger, Jessica og Elise, gik pludselig på ferie kort tid efter afsløringer. Er det tilfælde? Og der er nogen, der er sure på bostedet. Efter de afsløringer, nu sker der dette. Borgerne er nu blevet truet med politianmeldelse. Politianmeldelser. Hvis de fandt ud af, at det er den her borger, der har fået sandheden ud om det, der foregår på Østergården. Og nu er borgeren blevet anmeldt til politiet for løgne om de afsløringer, der er nået offentligheden. Og så her, noget tid efter, skal borgeren nu afhøres af politiet her på onsdag den 11.9. kl. 12.00. Og hvor der også kommer en bestikket forsvarer med til mødet. Borgeren spurgte lederen direkte på Østergården. Borger fortæller: jeg er anmeldt, fordi jeg har fortalt sandheden nu. Hvor jeg har spurgt leder direkte, og hun sad jo krøllet rundt om sig selv og sagde ja, det er dem, der har anmeldt. Men for helvede altså, skulle det så ikke være, at de skulle fyres deres tyv? Og så har jeg spurgt, om jeg kunne få en bestemt en med til afhøringen. Og det ville hun lige finde ud af, men ja, det her sted er en rundtosse fabrik gange max. Så ja, så men ja, jeg er træt af det. Jeg er fucking træt af det her, af de ting her. De er også for sent med min medicin nu. Så skal jeg ringe til dem, jamen for helvede, kan de ikke? Kan de ikke lave andet end ulykker? Borgeren fortsætter: jeg anklages vist for alt, men har spurgt rundt, om der er nogen, der vil vidne til fordel for mig, og har fået ja. Men bliver vist anklaget for alt angående Østergården. Kan det være rigtigt, at borgeren bliver politianmeldt, når borgeren blot prøver at få sandheden ud om, hvad der sker på borgers bosted? Er det okay? Borgeren har i forvejen sine fysiske og psykiske problemer i hverdagen, og det her har borgeren da ikke brug for oveni. Men jeg tænker selv, at de ansvarlige personaler prøver at redde deres egen røv ved at anmelde borgeren. Men det er kun godt, at borgeren får sandheden ud via min journalistiske virke her i En Stemme for Folket. Men Østergården fungerer jo ikke optimalt i forhold til at drage omsorg og at hjælpe denne borger. Så hvorfor er dette sted stadig et bosted, hvis personalet laver kriminelle handlinger imod denne borger? Venlig hilsen Nina Sjæns Univers, journalist hos En Stemme for Folket. Det er artiklen, og du får også lige linket nedenfor her, så du kan gå ind og læse og dele den også, hvis du har lyst til det. Hvad synes du selv om sagen her? Kommenter gerne nedenfor. Og vi skal bare have det her sted lukket ned. Vi skal have den her borger i mere i sikkerhed, i tryghed, til at få hjælp, omsorg, og ikke blive behandlet så på denne måde her. Psykiatrien generelt, det er jo et socialpsykiatrisk bosted, det her Østergården. Socialpsykiatri og psykiatri hjælper normalt ikke folk. De ødelægger folks liv. Og det er ikke alle, der overlever i psykiatrien, så er det sagt. Abonner gerne på kanalen her for at se mine daglige videoer, og læs mere ind på ninasjælsuniversitet.dk. Vi ses i den næste video.